så det venstre hjertekammer, som er det største, hvor vi der fører op til aorta, som er den her blodåre, der sidder her. Så har vi det højre hjertekammer, hvor muskulaturen den er lidt tyndere, fordi det venstre det skal pumpe ud til hele kroppen. Det skal være lidt stærkere. Den fører så op til den anden her, som hedder hulvene. Oven, ikke? Højre hulvene. Højre hulvene hedder den. Grunden til, at muskulaturen i de små hjertekammer, den ikke er lige så kraftig, det er fordi, at de skal kun pumpe blod ud til de store hjertekammer, hvor de store hjertekammer, de skal pumpe det hele vejen ud til hele kroppen. Pulsen er et udtryk for antallet af hjerteslag, og pulsen den kan stige ved f.eks. hårdt arbejde eller aktiv motion. Her der ser vi så en af de to små hjertekamre her, som har nogle klapper, som sørger for, at blodet det hele tiden løber den rigtige vej. Og dem kan vi lige kigge på herinde. Det er ikke sådan nogle rigtige klapper, som man kan forestille sig det. De sidder herinde, og er ligesom det her væv, der sidder her, som holder det den rigtige vej hele tiden. Jeg tror, så bedre vi kan se det herovre. Det herinde sidder her. Det er det, der holder det fra. Det er det, der får det til at løbe den rigtige vej, ikke? Det hul, I kan se hernede, det er den, vi kalder kranspulsåren, som går ud i sådan nogle sådan et net her, som simpelthen forsyner hjertet. Det er jo også en muskel, så det skal også have ilt, når det skal arbejde. Og det er de små røde, I kan se her, det bliver til blodårer, så det også kan tilføre hjertet blod udenpå, og ikke at det kun befinder sig indeni. Hvis du får en blodprop i kranspulsåren, og blodet ikke kan komme over på den anden side af blodproppen, vil det simpelthen gøre sådan, at det lukker for den del af hjertet, som har fået blodproppen, så det lukker for det område, og der vil ikke komme iltet blod til. Dette kan skade hjertet ved, at området af hjertet kan dø, hvis man ikke får blodfortyndende medicin. For at holde sit hjerte sundt, så er det vigtigt at spise sund mad, dyrke motion, ingen rygning, sund vægt og lidt stress. Grunden til, at der er 2 tal i vores blodtryk, er, at det ene, det måler, når hjertet trækker sig sammen og skyder blod ud af aorta, og det andet er, når hjertet slapper af, og der derved strømmer blod ind i hjertet. Som I kan se her, der har vi lavet 3 forsøg med vores forsøgsperson, og så har vi så fundet gennemsnittet af det. Og hendes blodtryk i hvileposition, den blev 107 over 68. Og hvis man så kan se på tegningen her, så skal vi sige, hvordan hun ligger i forhold til det normale. 107 er den, der hedder systolistisk. Og der lå hun på 107, hvilket er inden for skalaen. Og så lå hun på 68 her. Det er slet ikke inde på skalaen. Det vil så sige, at hun lå i den lave ende af det normale. Årsagen til forhøjet blodtryk kan især være på grund af rygning, overvægt, for lidt motion eller stress, som kan få blodtrykket til at stige. Og risikoen for det kan så være hjerneblødninger og blodpropper.